Hej alle sammen, velkommen til en video. I dag skal vi lave en don't spin your fidget spinner 3 AM. Så lad os bare komme i gang. Her har vi fidget spinneren, og som I kan se er klokken 3 om natten. Næsten. Vi har også en beviser. Det er bare lidt omvendt, men som I kan se er det så 03.00. Så det er lige blevet 3. Så lad os bare gå i gang. En. Det skal være 6 gange. 2. Jeg skal altså virkelig tisse lige nu. Okay, han skal lige på toilettet, så. 3. 4. 5. Og så den sidste gang. 6. Der er en eller anden, der ringer. Hallo? Vi er lige sådan på højtaler. Hallo? Hallo? Okay, jeg ved ikke helt, hvad der sker her, men... Som I kan se, der er en eller anden, der ringer. Så vi skulle bare ikke have spillet den. Nå, nu lader den på. Så. Det kan godt være, det skal noget farligt. Skete der noget? Skete der noget? Der var en eller anden, der ringede. Jeg tror ikke, vi skal gøre det her mere. Jeg tror, vi skal... Altså hvad? Vi skal virkelig passe på. Vi skal passe på derude. Ja. Og Sandra. Jeg håber, I nyder videoen, så husk at like, subscribe, så hej hej. Link til min YouTube-kanal i beskrivelsen. Ja, til hans, der basic bare inden min kanal. Hej hej.